Jesus, vi takker dig, fordi vi kan få lov til at lovprise og tilbede dig på den her måde her. Vi kan få lov at synge til dig. Vi kan få lov at stå i dit nærvær og vide, at du hører os. Og vide, at vi ikke synger til en væg eller til et loft, men vi ved, at du hører os. Vi ved, at du er der. Vi ved, at du lytter, og vi ved, at du svarer. Tak, Jesus, og tak, fordi du er her den her formiddag sammen med os som den absolute hovedperson. Amen. Amen. Tak skal I have, Camilla og Peter, for dejlig, dejlig lovsang. Jeg var en af dem, der havde glædet mig rigtig meget til at lytte til Henrik her i formiddag. Nu er han endelig tilbage igen efter 2 måneders orlov, som har gjort ham godt, kan man mærke på ham, men det virker også, som om han er rigtig, rigtig glad for at være tilbage. Det er ikke rigtig meget. Og så er det bare rigtig irriterende at blive ramt af sygdom, lige som man vender tilbage. Lad os virkelig huske Henrik i forbøn. Hvis nu vi kunne blive enige om alle sammen, at vi bare simpelthen beder for vores ledende præst her, så skal han nok komme på benene igen. Tror I ikke det? Det tror vi på. Det er virkelig et privilegium at få lov at dele Guds ord her i dag. Det er det altid, fordi man står altså med noget, som simpelthen er så vigtigt. Og så er frygt indgydende, hver gang man åbner Bibelen og får lov til i en eller anden forstand at udlægge den. Da jeg blev klar over her fredag eftermiddag, at det blev min opgave her i dag, så sagde jeg, Gud, nu må du da sige et eller andet til mig så. Jeg vil nemlig gerne have, det ikke bare er prædiken nummer 37, men det er dit budskab til mig af Fjord Frikirke her i formiddag. Og det oplever jeg, jeg har fået. Jeg er nået frem til en overskrift, som hedder, vi har brug for hinanden. Og det synes jeg jo egentlig, alt det, som også er blevet fortalt omkring os, de udfordringer, vi har haft rent praktisk op til i dag, viser noget om, hvor meget vi har brug for hinanden, og hvor meget tingene også bare lykkes, når vi er der for hinanden. Og det er faktisk ikke bare sådan noget, som er, hvad skal man sige, når ja, det er ret indlysende, det kan vi alle sammen se. Det er faktisk også en dyb, dyb bibelsk sandhed. Da jeg sad fredag eftermiddag og tænkte på det, så vidste jeg ikke, at der ville nå at gå alt muligt andet galt inden søndag formiddag, så måske er det bare endnu mere aktuelt, det her med, at vi har brug for hinanden. Måske der sker ting i dit liv lige nu, som gør, at du virkelig, virkelig bare har brug for andre. Du har brug for dine brødre og søstre, du har brug for dem, som er tæt på dig. Som sagt, det her vers er ligesom udgangspunktet, bærer hinandens byrder, således opfylder I Kristi lov. Det bliver meget tit læst op til bryllupper, det her vers. Ikke? Fordi det er så vigtigt i forhold til ægteskaber, i forhold til det at være sammen omkring det. Men det er vigtigt i det hele taget i forhold til fællesskab og det, vi har sammen. For vi er sociale væsener. Vi har brug for hinanden. Hvis vi ikke har kontakt med andre mennesker, det der er jo lavet faktisk forsøg med, der er også nogen, der har prøvet det ufrivilligt, så bliver vi mere eller mindre vanvittige faktisk. Altså vi har brug for at være sammen med andre mennesker, vi har brug for hinanden. Og jeg har lyst til bare lige at indlede med et lille klip fra en vel nærmest legendarisk film, som jeg tror rigtig mange af jer har set. Den hedder Cast Away, en film, der fandt jeg ud af over 20 år gammel, det kom lidt bag på mig, med Tom Hanks, hvor han flytter ned med et fly, og han er den eneste overlevende, og så strander han simpelthen på en øde ø, og er der i, jeg tror, i flere år faktisk. Og vi skal bare lige se et lille klip af den, om hvad der lige sker med ham i den her situation, hvor han skal være helt alene, uden kontakt til nogen andre mennesker. Hvis du vil sætte den på, Steffen. Ja, mange har nok set filmen her, ellers så kan den varmt anbefales, det skulle være en enkelt, som ikke har set den her film. Hvis vi godt skruer for lyset igen. Men det, der sker, det er jo, at det går så galt for ham her, at han bliver ven med en volleyball. Han finder den her volleyball, og så, da den så smutter fra ham og ud i vandet, så bliver I, som I kan se, så bliver han helt desperat. Og er simpelthen nødt til at udvikle et venskab med den her bold, for ikke at blive fuldstændig vanvittig. Hvis vi tror, vi kan klare livet selv, så tager vi grundigt fejl. For vi har brug for hinanden.
Vi har brug for Gud i vores liv. Det siger vi tit her i huset. Men dernæst har vi brug for hinanden. Vi har brug for hinanden, og sammen så kan vi noget. Det har vi oplevet mange gange. Man oplevede det meget tidligt i Bibelen, faktisk med negativt fortegn, hvor at mennesker lige sætter sig for at bygge et tårn, der når helt op til Gud, det vi kalder Babelstårnet. Og Gud han ser på det og siger, jeg må hellere forvirre deres sprog, sådan at de ikke kan finde ud af det, fordi at ellers så lykkes de med det her, og det skal de ikke. Så vi ser det her princip gå igennem hele Bibelen, at der hvor mennesker er sammen om noget, så kan de noget sammen, og så udvikler de sig sammen. Så vi har brug for hinanden, for at, og jeg har tre punkter, det har jeg næsten altid, et eller andet, sådan en trepunktsmand, vi har brug for hinanden for at være hele mennesker. Vi finder det her meget tidligt i Bibelen, det allerførste kapitel. Eller det andet kapitel er det faktisk, det er en lille tastefejl her. I forbindelse med skabelsen af jorden, hvor at Gud har skabt mennesket, han har skabt ham, som vi plejer at kalde Adam. Det ved vi ikke, om han hed. Adam betyder bare menneske. Men han har i hvert fald skabt mennesket, han har skabt den her mand. Og så siger Gud, det er ikke godt, at mennesket er alene. Jeg vil skabe en hjælper, der svarer til ham. Så formede Gud Herren alle himlens fugle af jord, og han førte dem, alle de vilde dyr og alle himlens fugle af jord, han førte dem til mennesket for at se, hvad han ville kalde dem, og det mennesket kaldte de levende væsener blev deres navn. Sådan gav mennesket alt kvæget, himlens fugle og alle de vilde dyr navn, men han fandt ikke en hjælper, der svarede til ham. Da lod Gud Herren en tung søvn falde over Adam, og mens han sov, tog han et af hans ribben og lukkede det til med kød. Af det ribben Gud Herren havde taget fra Adam, byggede han en kvinde og førte hende til Adam. Meget velkendt det her afsnit, tror jeg, for stort set alle. Jeg kan godt lide den her måde, det bliver formuleret på. Ikke? Han byggede en kvinde. Jeg ved ikke, om der er nogen håndværkere her i huset, som tænker, det kunne jeg også. Jeg kunne også bygge en kvinde. Men det var det, Gud gjorde, og han førte ham til mennesket, til Adam. Og det er fordi, at mennesket har brug for fællesskab. Når man læser det her afsnit, så får man næsten det indtryk, at det kom bag på Gud, at det ikke var godt for mennesket at være alene. Og dernæst får man faktisk det indtryk, at han prøver at skabe en masse dyr. Og siger, mon ikke de kan klare opgaven? Mon ikke de kan løse det? Mon ikke, at det her behov for fællesskab, han har, at det kan løses med et dyr? Der står der så, at Gud, det står beskrevet sådan i hvert fald, som om, han fandt ikke nogen. Efter lang tids forsøg, så fandt Gud ikke nogen. Der er jo selvfølgelig mange, der vil mene, at hunden er menneskets bedste ven. Men vi er nok alligevel enige om, at en hund ikke opfylder vores dybeste behov. Så Gud skabte kvinden. Og dybest set, så tror jeg også, det var derfor, Gud skabte kirken. Han vidste, at vi ikke kunne klare os selv. Jeg tænker nogle gange på, at når vi taler om også sådan de sociale ydelser i vores land og alle sådan nogle ting, så siger vi, jamen dem har vi jo til dem, der ikke kan klare sig selv. Og nogle gange tænker jeg, at sandheden er jo, at ingen af os kan klare os selv. Det er et bedrag, hvis vi bilder os det ind, at vi kan klare os selv, at vi ikke har brug for andre. Jeg tror nu ikke, der er noget, der kommer bag på Gud, men det her afsnit, det viser os, at fællesskab, det er et grundlæggende behov for os. Der er ganske vist en forskel på, hvor meget vi hver især føler, vi har brug for socialt fællesskab. Ikke? Nogle mennesker har rigtig meget brug for det. Du er måske sådan en af dem, der bare har det allerbedst, hvis du har mennesker omkring dig hele tiden. Ikke? Så er vi nogen, som ikke har så meget brug for det. Der er der forskel på os, ikke også? Som har det ganske fint i vores eget selskab. Og vi har måske særlig brug for at forstå det, som jeg vil sige i dag. Fordi det her, som jeg skal tale om i dag, det handler om meget mere om, at vi skal føle os godt tilpas. Fordi nogen siger, at jeg har brug for mennesker omkring mig, for at føle mig godt tilpas. Nogen siger, at det har jeg ikke så meget brug for. Jeg kan faktisk godt lide at være alene. Men det handler om noget meget større end det.
kvinden i det her afsnit, og dermed ægteskabet. Det er jo sådan Guds grundlæggende svar på det behov. Altså i ægteskabet, så findes det stærkeste, mest intime fællesskab. Men Gud, han svarer også på vores behov for fællesskab, selvom vi ikke er gift, eller ikke bliver gift. Og vi har naturligvis også brug for fællesskab ud over vores ægteskab. Vi må jo alle sammen indrømme, at vi er formet, vi er rundet, vi er påvirket af de mennesker, vi har været sammen med i løbet af vores liv. Hvis man kører rundt i vores kommune i de her dage, så er alle lygtepæle jo stort set smukt dekoreret med kønne ansigter. Også med nogen, som vi er til at se her i huset. Og det er jo rigtig spændende, hvordan det kommer til at gå. Og de her folk, de har jo forskellige holdninger til politiske spørgsmål. Men vi ved godt alle sammen, at dengang de blev født, havde de ingen holdninger. Vel? Der var ingen af os, der kom ud af mors liv med en holdning til skattetrykket i vores land, eller ældreplejen, eller vindmøller, eller biogasanlæg, eller hvad der nu er holdninger til her i området. Det er noget, der er kommet, fordi vi har været sammen med mennesker. Vores normer, vores værdier, vores holdninger, de formes på den måde. Så uden fællesskab, så vil vi blive ved med at være som nyfødte børn, kan man sige. Vi vil ikke overleve ret længe i virkeligheden uden fællesskab. Men hvis man tager tankeeksperimentet, ikke? Så vi har brug for hinanden. Vi har brug for hinanden for at blive hele mennesker. Og vi kan bilde os ind, at vi ikke har brug for det. Vi kan bilde os ind, at vi har styr på vores liv, og at vi ikke har brug for at udvikle os mere eller vokse mere. Men det er et bedrag. Vi har alle sammen brug for hinanden. For ingen af os er nået til endestationen. Ingen af os er nået til destinationen. Ingen af os er nået dertil, hvor Gud gerne vil have os. Ingen af os kan sætte flueben ved livet og sige, been there, done that, got the t-shirt. Der er ingen af os, der kan sige det. Det er, at vi har alle sammen brug for hinanden for at blive hele mennesker. Vi har brug for hinanden for at finde vej i livet. I det gamle testamente, så finder vi sådan en, synes jeg, fabelagtig beretning om, hvilken betydning det har, at vi har hinanden, hvis vi skal finde vej i livet. Og den her beretning, er der også nogen af jer, der kender, den handler om to profeter. Elias og så hans lærling, Elisa. Da jeg læste Bibelen som barn, kunne jeg aldrig finde ud af at skelne dem fra hinanden. Jeg synes, det er enormt forvirrende, Gud havde sat to profeter i samme tidsperiode, der hed næsten det samme. Men det gjorde de altså. Der var Elias, og Elisa var hans lærling og fulgte ham overalt. Og så sker der det, at Gud en dag beslutter sig for, at Elias gør jeg lige til en undtagelse blandt alle mennesker på jorden. Han skal ikke dø. Ham tager jeg direkte hjem til mig. Så det beslutter Gud sig for, at det skal ske en dag. Og i den beretning, så ser vi noget om, hvad det her fællesskab mellem de her to mænd, det betyder. Der står, dengang Herren tog Elias op til himlen i en storm, skete dette. Elias og Elisa var på vej fra Gilgal, og Elias sagde til Elisa, bliv her, for Herren sender mig til Betel. Men Elisa svarede, så sandt Herren lever, så sandt du lever, jeg forlader dig ikke. Profeterne fra Betel kom ud til Elisa og sagde til ham, ved du, at Herren i dag vil tage din herre bort fra dig? Han svarede, ja, jeg ved det, tig bare stille. Elias sagde til ham, bliv her, Elisa, for Herren sender mig til Jeriko. Men han svarede, så sandt Herren lever, og så sandt du lever, jeg forlader dig ikke. Og så hopper vi lige nogle vers ned til vers 9. Da de var kommet over, sagde Elias til Elisa, sig mig, hvad jeg skal gøre for dig, før jeg bliver taget bort fra dig. Elisa svarede, lad mig få to dele af din ånd. Det er jo så fabelagtig en beretning, den er lidt svær for os at sætte os ind i. Men det vi ser ske her, det er, at begge to ved godt, at den her dag, hvad der sker, det er, at Elias bliver taget op til himlen. Det var åbenbart også nogle andre, der havde opsnappet rent profetisk. Så det var sådan, det vidste man. Og Elias, han er sådan ligesom, han siger, Elisa, gå nu hjem, det her, det bliver for voldsomt for dig, og jeg skal derhen, og det er ikke, det tror jeg, det kan du ikke overskue, det her, Elisa. Eller hvad der nu har været motivationen. Han nøder i hvert fald Elisa til at forlade ham. Men Elisa vil ikke forlade Elias, fordi han er klar over, at Elias er den mand, som Gud har sat ind i mit liv, for at jeg kan finde vej i livet.
Og jeg tror på, at Gud har sat mennesker i dit og mit liv, som er der, for at vi kan finde vej i livet. Og jeg tror også, der er nogle gange, at de mennesker er vi nødt til fuldstændig aktivt at holde os rigtig tæt til. Fordi de er absolut vigtige for vores liv. Der er nogen, der siger, jamen det behøves ikke, fordi Gud han leder mig. Hvis jeg hører, hvad Gud siger, så har jeg ikke brug for at følge mennesker. Der er nogen, som bliver sådan helt åndelige omkring det og siger, at man skal ikke følge mennesker, man skal følge Gud. Og så ser de meget fromme ud i blikket, når de siger det. Men det er faktisk ikke særlig bibelsk. Det er ikke, hvad Bibelen siger til os, vi skal gøre. Den taler faktisk rigtig meget om at følge mennesker. Den taler rigtig meget om, at der er mennesker omkring os, som Gud sætter der, fordi at det er dem, der skal vise os vej i livet. Elisa ville have det, som Elias havde. Og han forstod, at han måtte være i nærheden af ham for at få det. Men Elias bliver som sagt ved med at nøde ham til at gå bort. Men han holder fast, for han vidste det. Han kunne ikke klare livet selv. Og hvis der er en sætning, jeg nok gerne vil have dig til at huske fra i dag, så er det netop den sætning, du kan ikke klare livet selv. Du kan ikke klare dig selv. Du har brug for Gud, og du har brug for mennesker omkring dig, og vi har brug for hinanden. Elisa, han havde viet sit liv til at tjene Elias, som hans assistent, kan man sige, hans lærling. Og han valgte bevidst, at Elias skulle være hans vejleder. Jeg ved ikke med dig, har du nogle forbilleder i dit liv? Har du nogen, hvor du siger, ham eller hende vil jeg gerne være som? Ham beundrer jeg, hende beundrer jeg. Det er en, som Gud har sat i mit liv. Hvis ikke du har, så vil jeg faktisk opmuntre dig til at få sådan en. Jeg har nogle stykker. Og der er ingen tvivl om, at stakkels Henrik, som er syg i dag, han er en af dem. Det er der ingen tvivl om. En af dem, som får jeg tænker, ham må jeg lige prøve at holde mig tæt til. Nu stikker han af til Bornholm. Det bliver lidt mere besværligt. Nu prøver jeg at holde kontakt. Men det er så vigtigt. Og Elisa vidste det her. Og det er godt at have flere vejledere til forskellige områder af sit liv. Vi har virkelig brug for hinanden, for at kunne finde vej i livet. Find ud af, hvor vi skal hen. For ellers er det ret sikkert, at vi kommer på afveje. Vi kommer på sidespor. Det var det, Gud vidste, da folk de var i gang med at bygge Babelstårnet mod hans vilje. Så sagde han, jeg går ned og forvirrer deres sprog. Og da det var sket, de var begyndt ved et Guds mirakel og et Guds indgreb at tale alle mulige forskellige sprog. Det er jo grunden til, at vi har brug for tolke i dag. Det er fordi, vi taler forskellige sprog. Så står der, så gik de i hver sin retning. Projektet mislykkedes, de gik i hver sin retning. Hvis ikke vi holder os til hinanden, hvis ikke vi tillader hinanden at tale ind i vores liv og rådgive os og vejlede os og være der for os, så kommer vi til at gå i den forkerte retning. For Gud har sat mennesker i dit liv for at vejlede dig. Der er en grund mere til, at vi har brug for hinanden. Vi har brug for hinanden for at kunne elske og række ud til andre. Vi skal læse fra Lukas evangeliet, kapitel 6, fra vers 27-32, hvor Jesus han taler til sine disciple blandt andet. Til jer, som hører mig, siger jeg, elsk jeres fjender og gør godt mod dem, der hader jer. Velsign dem, der forbander jer. Bed for dem, der mishandler jer. Slår nogen dig på den ene kind, så vend også den anden til. Tager nogen din kappe, så lad ham tage kjortlen med. Giv enhver, som beder dig, og tager nogen, hvad der er dit, så kræv det ikke tilbage. Som I vil, at mennesker skal gøre mod jer, sådan skal I gøre mod dem. Hvis I kun elsker dem, der elsker jer, hvad tak fortjener I for det? Også syndere elsker jo dem, de selv bliver elsket af. Han er lidt hård nogle gange, ham Jesus der, hva'? Lidt udfordrende. Bibelen den sætter generelt barren højt her, ikke? Fordi Jesus siger til jer, som hører mig. Han taler til sine følgere her. Det var mennesker, som allerede havde hinanden, elskede hinanden, allerede havde en anden form for fællesskab, hvor de var sammen. Så siger han til dem, elsk jeres fjender. Gør godt mod dem, der hader jer. Giv enhver, som beder dig. Ordene de er taget fra den her velkendte bjergprædiken, som man finder i Bibelen. Man finder den både i Matteus evangeliet og også noget af den her i Lukas evangeliet. Og
Bjergprædiken er et ideal. Jeg har lyst til at sige, når du læser den, for eksempel i Matteus evangeliet 5-7, så er formålet med bjergprædiken ikke, at du skal sidde bagefter og blive deprimeret over, at du ikke kan leve op til alt det, Jesus siger. Fordi det er der ingen af os, der kan. Formålet er tværtimod det, at Jesus han vil gøre os fuldstændig klar over, at vi aldrig kan leve op til de her idealer i egen kraft. Vi har brug for hans nåde og frelse. Vi har brug for hinanden. Vi har brug for hans kirke. Det er så fantastisk, og jeg synes bare, vi er nødt til at blive ved med at minde om, hvor fantastisk en ting hans kirke er. Hvor fantastisk en ting det er, det fællesskab, vi har her. Fordi når vi er sammen omkring det, så kan vi faktisk række ud. Også til dem, som ikke er en del med fællesskabet. Og du kan få styrke til at række ud, selv til dem, som slet ikke værdsætter det. Det er jo nemt nok at... Det er i hvert fald det, Jesus siger til os her. Det er nemt nok at elske dem. Det er nemt nok at række ud til dem. Det er nemt nok at gøre noget godt for dem, som er virkelig taknemmelige for, at man gør noget godt for dem. Ikke? Det er lidt sværere med dem, som er utaknemmelige. Og vi har nok alle sammen sådan indbygget i os et eller andet sted ubevidst en holdning om, at vi gider altså kun gøre noget for folk, hvis de er taknemmelige for det. Det er i hvert fald sådan en meget menneskelig holdning. Ikke? Vi vil gerne have, at folk siger tak, når vi gør noget for dem. Men Jesus siger faktisk, at hvis vi bare gør sådan, så er vi bare ligesom alle andre. Så han siger, det er der jo ikke noget særligt ved. Altså, men jeg kalder jer til noget større, siger Jesus. Det er at række ud til dem, som ligefrem hader jer. Det ultimative formål med det fællesskab, vi har med hinanden, det er at række ud til dem, som er uden for fællesskabet. Selv dem, der ikke elsker os, nok aldrig kommer til at elske os. Selv dem, der gør os ondt. Og det er svært, ikke? Prøv du lige at tænke et øjeblik på en person i dit liv, som du synes har gjort dig ondt. Som du synes har været dybt urimelig over for dig. Og som samtidig ikke erkender det. Som samtidig ikke synes, at han har gjort noget som helst galt. Men du føler dig uretfærdigt behandlet. Du føler dig trådt på. Du føler dig gjort ondt. Har du lyst til at gøre en masse godt for sådan et menneske? Altså, jeg skal da være ærlig og sige, det har jeg da ikke lyst til. Men Jesus kalder os til det. Og han siger faktisk her, at det kan vi godt, hvis vi holder os til ham, og vi holder os til hinanden. Vi har brug for fællesskabet med hinanden. Vi har brug for hinandens støtte og opbakning, for at kunne gøre det. Da jeg var yngre, så var der sådan en bølge sådan i kirkeverdenen, eller sådan en tendens eller en trend, der sagde, nu skal kirkerne holde op med at gøre alt muligt indadvendt. Det er jo spildetid. Kirkerne skal være udadvendte. Ud på gader og stræder. Og det gjorde man, og det var rigtig godt, rigtig meget af det. Problemet er bare, at hvis ikke vi plejer alt det indadtil, hvis ikke vi plejer vores fællesskab, hvis ikke vi bygger hinanden op, hvis ikke vi er der for hinanden, så har vi ingen overskud til at række ud. Vi får styrke til at række ud, når vi har hinanden. Når vi er en del af kærlighedens fællesskab, så får vi kærlighed at dele ud af. Det er jo faktisk ikke spor anderledes, end at hvis du har penge på din bankkonto, så kan du dele ud af dem. Så kan du give til andre. Hvis ikke du har, så kan du ikke. Medmindre selvfølgelig du har en god aftale med din bank om noget kredit. Men når den er opbrugt, så kan du ikke give mere ud. Og derfor er vi nødt til at have penge for at kunne give penge. Og vi er nødt til at have kærlighed for at kunne give kærlighed. Vi skal tage et enkelt vers mere fra Apostlenes Gerninger, hvor at apostlene, de beder, efter Jesus er taget bort fra dem, giv dine tjenere at tale dit ord med fuld frimodighed, ræk din hånd ud til helbredelse, så der sker tegn under ved din hellige tjener Jesu navn, siger de, da de havde bedt, rystedes det sted, hvor de var forsamlet, og de blev alle fyldt af Helligånden, og de forkyndte Guds ord med frimodighed. Det er sådan det vers, jeg gerne vil slutte af med, fordi det siger noget om, hvad det der fællesskab, det kan. Der står, da de havde bedt, så rystedes det sted, hvor de var sammen. Vi vil nok blive en lille smule nervøse, hvis det her sted begyndte at ryste lige om lidt. Men det var det, der skete den dag. Stedet rystede,
Det var, da de gjorde noget sammen. Den fælles bøn fik stedet til at ryste og gjorde disciplene i stand til at række ud. Ja, faktisk grundlægge den kirke, som vi er en del af i dag. Vi har brug for hinanden. Ups. Vi har brug for hinanden. Af de her tre grunde, og du kan måske nævne 10 andre grunde til, at vi har brug for hinanden. Du kan måske nævne ting i dit eget liv nu, som ikke så mange ved noget om. Ting, du kæmper med, hvor du bare ved, ja, jeg har brug for andre. Det vi bare skal huske også, det er, at de andre har også brug for os. Der er mennesker i dag, der har brug for dig. Og det er sådan, lavet det her tankeeksperiment for mig selv lige før, hvor jeg sagde det her med at forestille dig en person, som virkelig har gjort dig ondt, som virkelig har været urimelig over for dig, som virkelig har været træls, og ikke erkender det. Så kom det til mig, og jeg tror måske, at det var en guddommelig inspiration, der sagde, Claus, der er nok nogen derude, som har det lige præcis sådan med dig. Og du ved det bare ikke. Fordi det går begge veje. Og vi har brug for at elske hinanden. Vi har brug for at elske hinanden på trods. Vi har brug for at gøre noget godt for dem, som vi synes er mega træls. Det er et rigtig godt jysk ord, det der træls, ikke? Det beskriver rigtig mange ting. Så tænk på en, der er træls. Tænk på en, der er træls, og tænk på, hvad kan jeg gøre her? Det gode råd, som jeg fik for mange år siden og praktiseret, det er, be for dem, du er mega irriteret på. Ikke? Be for dem. Fordi så er det svært at være irriteret mere. Så er det svært at være bitter. Så er det svært at være vred. Og når vi indøver det princip, jamen så får vi et fællesskab, som bliver meget, meget mere end det der med, jamen vi har brug for et socialt fællesskab, og så føler vi os godt tilpas. Nej, det er noget langt større, der sker. Det er noget langt større, der sker. Ligesom du, Marlene, berettede dit vidnesbyrd. Tak for det. Det var så godt. Og eksemplificeret i virkeligheden, det jeg prøver at sige her, ikke? Om hvad det gør ved os, når vi er der for hinanden. Ikke? Når vi er der for hinanden i et fællesskab. Så du har brug for andre. Andre har brug for dig, og vi har alle brug for Gud. Vi har brug for hinanden. Vi lige rejse jer op lige her, så lad os lige bede en bøn sammen. Og så skal vi lige om lidt over til nadver. Far i himlen, jeg takker dig, fordi at, du har givet os hinanden. Tak fordi vi får lov at være sammen med dig. Men tak fordi vi også får lov til at være sammen med hinanden. Og vi får lov her at opleve det her guddommelige, stærke fællesskab med hinanden, som gør os til hele mennesker, som viser os vej i livet, og som giver os styrke til at række ud til andre og elske andre. For det er derfor, vi er som kirke her. For at være et kærlighedens fællesskab, der udruster den enkelte og rækker ud til alle. Og herre, hjælp os til at være det. Tak også, at du møder den, som er her i dag, og som bare virkelig har brug for, at nogen slutter ring om dem her. Tak herre, at du sørger for, at det sker. Tak herre, fordi at ingen af os behøver at gå for os selv med det, som vi kæmper med, men vi er her for hinanden. Og tak herre, at du også taler til os hver især, og inspirerer os til, hvordan kan vi være noget for hinanden. Og hvordan kan vi række ud selv til mennesker, som slet ikke beder om at blive rakt ud til, men som du kalder os til at være noget for. Tak fordi vi får lov at være din kirke. Tak fordi vi får lov at være sammen i dag. Tak fordi vi får lov at dele også nadver her lige om lidt. I Jesu navn.